Dan, du er jo cheftræner her på Målmandsskolen. Fortæl mig lidt om, hvad din baggrund er som målmandstræner. Jamen, jeg har stået på mål i rigtig, rigtig mange år, og er begyndt at interessere mig rigtig, rigtig meget for at gå med vores målmænd og sørge for den specialtræning, som de mangler i rigtig mange klubber. Hvor har du selv stået på mål henne, og hvor har du trænet henne ellers? Jamen, jeg har stået på mål i Ringsted, hvor jeg har fået min opdragelse, og har senere skiftet til Haslev. Og haft nogle fantastiske oplevelser der, både på mellemniveau, men også på højere niveau. Har haft en enkelt sæson i 3. division i Ringsted. Og efterfølgende har gået tilbage til Haslev og spillet der i rigtig mange år. Og så har du været med til at stifte det her KDRC. Hvad er ligesom tankerne bag at lave sådan en målmandsskole her i Danmark? Jamen, der er jo rigtig, rigtig mange målmandsskoler i Danmark, og det vi har været fokuseret meget på, det er at gøre det så kamprelevant som overhovedet muligt. Tage udgangspunkt i den enkelte keeper, for at finde ud af, hvad er det for en stil, vedkommende skal have. Vi hører rigtig meget om høje målmænd og lave målmænd, men det, der er vigtigt for os, det er, at man finder sin egen stil og bliver tryg ved den, og den måde får sin udvikling i den retning, man nu skal, om det er på et lavt niveau, eller om det er på et elitært niveau. Og hvordan sikrer I så, at I kan lave den her differentiering mellem de målmænd, der er her? Altså vores øvelser er naturligvis bygget på, den grundfilosofi, der er som det at være målmand. Men udover det, så kigger vi meget på, hvordan kan vi integrere det med forsvarsspillet, hvordan kan vi integrere det med angrebsspillet. Og så bygger vi øvelser op på den måde. Blandt andet så er vi også ude at se nogle af vores målmænd og se, hvad er det for nogle styrker, hvad er det for nogle svagheder, de har. Og har både en coaching tilgang til det, men også en snak med den enkelte keeper om, hvad synes de, der er nemt, hvad synes de, der er svært. Og så egentlig arbejde med. Så I ser dem altså også i kampe nogle gange? Vi har en mulighed for at se dem i kampe også. Det er selvfølgelig en mulighed, man har for at tilkøbe, og det er der flere, der gør, for at vi ligesom ser også det, de går og træner hos os. Jamen, kan de udføre det i kamp også, fordi det er jo ret væsentligt. Jeg kan se, at I har flere gange haft udenlandske trænere her også. Det har I jo nærmest på de fleste af jeres camps. Er der en speciel grund til det? Jamen, der er en aloverskyggende grund til det. Det er, at vi gerne vil bidrage til, at keeperne ser, hvad er det for forskellige stilarter, der er rundt omkring. Der er ingen tvivl om, at vi kan meget i Danmark, men vi lærer også rigtig, rigtig meget af at se på tyske målmænd og på engelske målmænd. Der er ting, vi ikke synes, der er specielt gode ved engelske målmænd, men så er der nogle andre ting, som de har, som vi ikke er så gode til. Og hvis man tager den engelske stil, så kan man sige, at det de i hvert fald er dygtige til, det er, at de er meget, meget modige. Tager man den tyske stil, jamen, så er de teknisk meget, meget dygtige og teknisk meget dygtige med fødderne. Og hvis vi sådan kombinerer det med vores høje tekniske niveau, så mener vi faktisk, at vi får nogle rigtig, rigtig gode målmænd ud af det her. Sådan en weekend her, hvor der er en masse drenge på camp, når de så har knoklet igennem og tager hjem igen, når campen er slut, hvad er så det vigtigste for dig, at de har fået ud af det? Jamen for det første, at de har fået en rigtig god gang træning. De også har haft det sjovt sammen, og at vi faktisk har knyttet nogle bånd på tværs af hele Danmark, sådan så at de møder hinanden på Facebook, og når vi mødes igen på camps. Og så selvfølgelig, at de alle sammen får en evaluering, når de har været igennem det her, som de kan snakke både med deres forældre om, og deres målmandstræner om, hvis de har sådan en, eller de kan snakke med os om, sådan så vi hele tiden sørger for at følge dem. Ikke bare på den her camp, men også fremadrettet. Hvor meget kan det forbedre en målmand at komme på en specialskole som jeres her? Det er svært at sætte procenter på, men jeg vil faktisk sige, at det er meget, meget højt, da vi udelukkende kun træner målmandsmæssige ting, både tekniske med hænder og fødder. Jamen, så vil jeg sige, at vi ser faktisk målmænd allerede nu, som har stået på mål i kort tid, som er skiftet til højere niveau. Og det har de været blandt andet ved at være igennem os, og det er vi glade for. Hvad får dig til at smile, når du tager hjem fra sådan en camp her? Jamen, det er at have brugt en masse tid med en masse unge mennesker, som vitterligt har lyst til at gøre sig bedre på det her område. Jeg er nok lidt nørdet på det her område, og det glæder mig at se de små ting i hverdagen, at dem, der ikke kunne gribe, da han kom, er fuldstændig helt ovenpå ved at have grebet og taget nogle gode bolde og sådan nogle ting. Og det er bare fedt.